Ja. Det skal ligge herhen på hjørnet. Altså begge mine fortænder er knækket fuldstændig under al kritik. Hvad vil du spørge ham om? Om han går med nogen dårlig samvittighed. Er du klar? Jeg er spændt. Hvem tror I er? Altså tænk, at man kan lave en tandklinik i Danmark, som ikke har styr på, hvad de gør med folks tænder. Jeg har altid været sådan meget usikker sådan omkring mine tænder. Jeg tror simpelthen, det er noget, der sådan har siddet dybt i mig, at jeg altså som barn aldrig nogensinde smilte med tænder. Og når jeg har delt den usikkerhed med andre, har de været sådan, at jeg har ikke engang tænkt over, at dine tænder er skæve, så det er jo noget, der har været meget inde i mig. Jeg har haft en fortand, der sådan gik indad. Og min tandlæge der fortalte mig, at jeg havde slidt dem så meget som en 60-årig. Altså simpelthen, fordi jeg har skåret tænder. Og hun sagde så, at det, der ville hjælpe mest, ville være at få, simpelthen få rettet bidet ud. Og der tænker jeg så sådan, så går jeg ligesom all in på det hele. I håbet om at få det bedre med sine tænder, kontakter Nanna Torp en tandklinik, der kalder sig Smiley. Klinikken reklamerer med, at de kan rette skæve tænder ved hjælp af nogle gennemsigtige og diskrete skinner. Så kommer jeg ligesom ind på det her sådan lille, det minder sådan lidt, det er både lidt et kontor og en tandlægeklinik. Og så får man ligesom stukket den her sådan scanner ind i munden, som sådan lige så langsomt bare siger sådan klik, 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 klik. Og så kan man se det her sådan 3D-billede ligesom komme op på skærmen. Og så forklarer hun mig ligesom, hvad forløbet er, og at man bare skal bruge de her skinner selv. Ud fra 3D-scanningen af Nannas tænder laver Smiley et antal plastikskinner, der på tandlægesprog hedder alignere. Det er jo så min 1,5 års skinner, der ligger her. Man har ligesom sådan en pose her, hvor der står nummer 1, og så er det jo så den første, man bruger. Og 14 dage efter, så finder man nummer 2 pose. Så hver skinne er jo så lidt mere lige end ens tænder. I markedsføringen lover Smiley deres patienter, at fagligheden er på plads. De skriver, at alle besøg på deres klinik vil være med vores dygtige tandlæger, at de er specialiseret i kosmetisk tandregulering, og så leverer Smiley en ortodontisk undersøgelse og individuel behandlingsplan. Men samtidig reklamerer virksomheden med, at det er markant billigere at få rettet tænder hos dem end hos andre klinikker. Smiley kan give det for 20.000, hvor min almindelige tandlæge ville det måske koste 30-40.000. Og for forklaring, at det er fordi, det ligesom er deres speciale, det er at gøre det her. Og det stolede jeg på. Smiley åbner i sommeren 2020 den første klinik på Østerport Station i København. Siden åbner flere klinikker i Odense, Aarhus, Malmø og Stockholm, og en klinik i Oslo er også på vej. Det er makkerparret Morten Norsted, som er uddannet fra CBS i marketing, og en svensk tandlæge ved navn Alexander Johansson, som ejer kæden. Men det er ikke den svenske tandlæge, patienterne møder i klinikken. Man kunne godt mærke, at det var enten mennesker, der var meget sådan nye i faget, eller selv virkede sådan utrygge i det. Jeg havde sådan en utryg følelse, hver gang jeg var der. Tandregulering er et kompliceret indgreb. Du skal have over 20 tænder til at passe sammen i en ny position. Det er vigtigt, at de behandlere, som går ind og laver de her behandlinger, har kompetencerne og den viden, der skal til.
Peter Stovstrup er leder af specialtandlægeuddannelsen, der uddanner såkaldte ortodontister, tandlæger med speciale i tandregulering. Uddannelsen tager 8 år. Overordnet set er tandregulering en tandlægeforbeholdt virksomhed, og det kræver, at der er en tandlæge indover fra behandlingsplanlægning til information, til afslutning, og selvfølgelig også at følge patienten undervejs. Nanna går i gang med at bruge de skinner, der altså over tid vil rette hendes tænder. Men behandlingen går langt fra som planlagt. Mine tænder er knækket, altså begge mine fortænder. Man kan sådan se det her. Den der og den der. Det ligner jo næsten, at jeg sådan har bidt en oliven over, og at den så ligesom har flækket mine fortænder der. Jeg bider skævt i forhold til, hvad jeg gjorde før. Som helhed er det jo under al kritik. Fuldstændig. På Kontant har vi fået flere henvendelser fra patienter, som fortæller, at deres tandreguleringsforløb hos Smiley har efterladt dem med store problemer. Jeg kan bide sammen vitterligt kun med de 2 forreste tænder. Og nu står jeg så, at jeg kan slet ikke bide sammen ved mine kindtænder, hvis det er så dårligt. Jeg var faktisk ved min egen tandlæge i går, hvor jeg skal bide sammen. Hvor hun siger, bider du sammen nu? Ja, det gør jeg. Så siger hun, det er helt skidt, det her, Sabrina. Og hun sagde, ja, jeg er simpelthen også bekymret for dig, fordi altså, kan fejlsynke. Og der var jeg nok indrømt, der blev jeg simpelthen berørt. Hej, jeg hedder Emil. Jeg har fået lavet tænder hos Smiley. Og min fortand er lys, har min tandlæge lige fortalt mig. Kan man ikke se så meget. Men jeg købte en tandretningsbehandling af Smiley, og det endte med, at mit bid blev skævt og åbent. Jeg har blandt andet fået et skævt bid, kæbe og overbid på grund af mit forløb hos Smiley. En tandlæge har for nylig foretaget en særdeles grundig undersøgelse af mine tænder, og det estimeres, at det koster 65.000 kroner for at få rettet op på den behandling, Smiley har givet mig. De tidligere patienter er altså alle overbeviste om, at det er behandlingen hos Smiley, som har givet dem skader på tænderne. Hej. Skat. Hej, skat. Du glemte mig. Hvor skidt. Tak. Det her, det er vores café. Jeg er medejer her, sammen med min mor og kokken her. Sådan en hyggecafé, hvor man kan komme og føle sig lidt hjemme. Jamen, så kan du tage dem her. Jeg har altid været meget usikker på mine tænder. Især når jeg sådan grinede eller smilte eller et eller andet. Og følte altid, at jeg havde sådan behov for at sætte hånden op foran munden. Og så valgte jeg at starte med Smiley for at få et pænere smil. Sara Andersen går i foråret 2022 i gang med et tandreguleringsforløb hos Smiley til knap 22.000 kroner. Men efter hun begynder at bruge skinnerne, får hun smerter. Når jeg spiste, så var det som om, jeg ikke rigtig kunne tygge rigtigt på maden i forhold til, hvad jeg plejede at kunne. Jeg opdagede det ved, at jeg begyndte at få ondt i kæben. Og når jeg fik ondt i kæben, fik jeg også virkelig ondt i hovedet. Sådan nogle gange sådan helt migræne. Da jeg sagde det, der blev jeg bare hurtigt sådan cuttet af. Jeg var sådan, ja, men som om, at det var noget, de havde hørt før. Min egen tandlæge skulle egentlig kigge på noget helt andet, men han endte med at tage et røntgenbillede af mine tænder, hvor han siger til mig, du skal tygge sammen. Så siger jeg, jamen, jeg tykker sammen. Så siger han, jamen, jeg kunne ikke se, at du tykker sammen. Dit bid er helt skævt. Så der finder jeg ud af, at jeg havde egentlig ret i alt det, jeg havde sådan gået og følt, var forkert. Altså, nu bider jeg sammen her. Og der kan man jo se, at der er mega meget luft her. Tak skal du have. Nannas tandreguleringsforløb hos Smiley skal efter planen tage 6 måneder, og behandlingen skal afsluttes med et tjek i klinikken på Østerport. Da jeg så har min tid, bliver den lige pludselig aflyst. Og så går jeg ind og booker en ny tid, og så kan jeg så booke den samme tid, jeg lige har fået aflyst. Og så
Nogle minutter efter kommer der igen en besked, hvor der bare står, din tid er aflyst. Jeg ringer så til dem for at spørge, om der er nogle problemer i det, hvorfor mine tider bliver ved med at blive aflyst. Og de fortæller mig, at deres journalsystem er nede. Men journalsystemet er ikke det eneste problem. Myndighederne er nemlig få dage før Nannas planlagte tid på tilsyn i klinikken på Østerport. Og der finder vi nogle meget bekymrende forhold i forhold til, hvordan skinnebehandlingen er organiseret. Hvad er det, I finder? Det personale, der udfører det er for det første ikke tandlæger. Der er godt nok en tandlæge, der har lavet nogle retningslinjer osv., men der bliver ikke ført den her fornødne supervision og med, at de rent faktisk kan finde ud af at udføre behandling. Og det er meget bekymrende. Myndighederne finder altså ud af, at det ikke er tandlæger, der behandler patienterne i Smiley, og at den tandlæge, der har lavet retningslinjerne for behandling, ikke er tilstrækkeligt til stede. Og hvad hedder den tandlæge? Jeg mener, han hedder et eller andet med Alexander, et eller andet, jeg kan ikke lige huske navnet. Alexander Johansson? Ja. En svensker? Ja, det er ham. Ja. Så ifølge klinikkens ledelse, så var det Alexander Johansson, der var ansvarlig tandlæge også i Danmark? Det er det, vi får oplyst på selve tilsynet. Men det var ikke en tandlæge, som opfylder lovens betingelser om at skal have sin gang på klinikken. Den svenske tandlæge Alexander Johansson bor nemlig ifølge CVR-registret langt fra Danmark. Han bor i Zug i Schweiz, hvor han tilsyneladende driver endnu en tandklinik. Ja, han bor jo ikke i Danmark. Nej, og det går ikke. Der skal være en tandlæge på de her klinikker, som rent faktisk kan påse, at det her foregår forsvarligt. Og der er altså ikke tilstrækkeligt, at man har en tandlæge tilknyttet, som bor i udlandet? Nej, slet ikke. Og det er så alvorligt, at vi vælger at relativt hurtigt på selve dagen, vi er på tilsyn, der lukker vi ned for alt det, vi kalder for delegeret virksomhed, altså alle andre udfører de her behandlinger, og nogle få dage senere lukker vi helt ned for skinnebehandling. Så det er den alvorligste reaktion, vi har som styrelse, at vi kan forbyde virksomhed på stedet. Det er jo ikke bare sådan et go-do-projekt at rette tænder. Altså det er virkelig noget. Bare du flytter en tand, kan det jo have indflydelse på hele dit bid. Det kræver, at man er en højt specialiseret fagperson for at kunne udføre de her behandlinger. 3 uger efter Styrelsen for Patientsikkerhed lukker ned for Smiley i København, får klinikken lov at åbne igen. Men myndighederne kommer løbende på tilsyn for at holde øje med behandlingen. Så hvordan ser det ud i dag? Vi er på Strøget i Aarhus, hvor Smiley skulle have en klinik. Der står tandlæge her. Første sal, baghuset. Altså det ligner, at det er de vinduer heroppe, hvor der står til leje. Det er første sal. Nå, der har vi noget. Der står her, kære Smiley-kunde, på grund af flere sammenfaldende omstændigheder har vi desværre været nødsaget til at indgive en konkursbegæring. Vi har over den seneste tid gjort alt, hvad der står i vores magt for at redde Smiley. Vi må desværre erkende, at det ikke har været tilstrækkeligt i forhold til at kunne fortsætte driften af virksomheden. Med venlig hilsen, Team Smiley. Smiley er altså gået konkurs efter mindre end 3 år på markedet. Jeg starter min behandling op den 1. marts, og de bliver begivet kurs den 13. 12 dage senere? Ja. Sara Larsen er uvidende om den lurende konkurs og starter altså behandling kort før virksomheden lukker. Men pludselig får hun komplikationer. Så vågner jeg en morgen. Jeg har simpelthen så ondt i min mund. Jeg har ondt op over mine 4 fortænder i overkæben. Det går ondt helt op i knoglen og i næsen, og jeg kan ikke få skinnen af. Og jeg går så ud i spejlet og prøver sådan at lirke den af. Og der kan jeg bare se, at jeg har bare betændelsesbylder inde i min mund. Sara har paradentose, og det fortæller hun Smiley, før behandlingen går i gang.
Min rigtige tandlæge siger, at det er fuldstændig sindssygt, at de har startet mig op. Det burde de aldrig nogensinde have gjort. Hvorfor ikke? Fordi at min paradentose ikke har været i en tilstand, hvor at man kan begynde at rette på tænderne. Jeg prøver at ringe til Smiley, og jeg skriver til dem, og jeg kan ikke få kontakt med dem, fordi der er en konkurs. Det har jeg bare ikke fået noget at vide om. Vi kan nu se, at Alexander Johansson, som jo ifølge myndighederne har haft ansvaret for behandlingerne i Smiley, tilsyneladende er klinikchef i en tandklinik i Malmø. Og jeg kan se, at den er fortsat i fuld gang, selvom Smiley jo altså er gået konkurs. Der står her, at Alexander Johansson har grundlagt konceptet sammen med sin kone, og det må jo betyde, at de er vendt hjem fra Schweiz. Så det tyder faktisk på, at han bor i Malmø nu, og man kan faktisk booke en tid hos ham. Hallo? Hej så. Han har faktisk en tandklinik i Malmø. Ja. Og det betyder, at man kan booke en konsultation hos ham i Malmø. Det vil da være spændende. Måske konfrontere ham lidt med nogle af de ting, jeg føler, han har udsat mig og alle mulige andre for. Jeg sidder jo virkelig bare tilbage med sådan en, hvem tror I er? Altså tænk, at man kan lave en tandklinik i Danmark, der er så uprofessionel, og som ikke har styr på, hvad de gør ved folks tænder. Jeg tænker alligevel, det er nyt for patienterne, at man i Danmark kan gå ind på en tandlægeklinik, uden der er en tandlæge til stede. Det er også usædvanligt, og det er heller ikke hverdagskost, kan man sige, for os i styrelsen. Ikke desto mindre er vi begyndt at få mails om, at der ikke kun er problemer med behandlingen i Smiley. Der er tilsyneladende også noget galt i en anden tandlægekæde. Har en, der skriver, at jeg henvender mig med et bekymrende forløb hos OneSmile. Fagligheden har ikke været på plads. Behandleren har nemlig hverken tjekket kæbe eller bid. Og det er tilsyneladende en Anna Vind, der står bag. Nu kører den, ikke? Ja. Så kan man se, hvordan de bliver rettet. Og det går til det bedre? Ja. Og det er jo stort set det, jeg blev fanget af, ikke? Altså, hvis du kan rette den op i så kort tid, ikke? Kollegerne Clive og Imine starter et tandretningsforløb hos virksomheden OneSmile. Det var cirka 8 måneder, ikke? OneSmile laver ligesom Smiley en 3D-scanning af patienternes tænder. Og på samme måde foregår behandlingen med gennemsigtige skinner. Til at starte med gik det rigtig stærkt, og alt så fint ud. Det gik hurtigt, vi fik svar, og vi betalte, og alt var bare til tiden. Der var slet ikke nogen røde flag overhovedet. I markedsføringen understreger klinikken, at fagligheden er på plads. Vi er specialiseret inden for kosmetisk tandregulering herunder ortodontisk undersøgelse, bidfunktionsundersøgelse, individuel behandlingsplan. Hvordan synes I, det stemmer overens med, hvordan det foregik på klinikken? Så jeg kan ikke se en grundig undersøgelse. Det ligger langt fra. De havde ikke nogen billeder. De har ikke nogen grundige billeder. Jeg tør næsten ikke at svare, om hun egentlig var uddannet tandlæge. Ikke? Hvem hun? Det er jo Anna Vind, der har foretaget de her undersøgelser. Var det hende her? Ja, det kan man tydeligt se. Ja, det er hende. Alle autoriserede sundhedspersoner i Danmark, som for eksempel tandlæger, kan man finde i det såkaldte autorisationsregister. Og når vi prøver at slå Anna Vind op i autorisationsregisteret, så kan vi altså konstatere, at hun er ikke tandlæge. Til gengæld kan vi se i CVR-registeret, at hun tidligere har haft et rengøringsfirma.
fra ring til tandlæge, det er jo længere end håb. Jeg satte ikke spørgsmålstegn ved det, fordi jeg tænkte, man tænker jo vel, når man går ind til noget, at der er styr på det. Og hun har kvalifikationerne til det. Altså, at hun er tandlæge? Ja. Vi har fået aktindsigt i patientklager over OneSmile. Her fortæller patienter myndighederne, at de har fået problemer med deres tænder, efter de har været i behandling. Jeg skulle have lukket mellemrum mellem 2 fortænder. Tandlægen Anna Vind scannede min mund, og jeg startede behandling. Det hele er lavet forkert, og mit bid er endnu værre end før. Jeg har betalt alle 20.000 kroner til dem, som et forløb koster, og nu står jeg med et ufærdigt behandlingsforløb, og har ikke råd til at få færdiggjort mit behandlingsforløb andet sted. Jeg kan ikke mærke mine tænder bagved, da jeg ikke har samme bid længere. Mit bid er også noget rod, og det er blevet meget værre efter at have været hos OneSmile. Jeg har været til en konsultation hos en anden tandlæge, der fortæller mig, at mit bid ikke er rettet ordentligt, og jeg næsten skal starte forfra. Jeg har prøvet at komme i kontakt med Anna flere gange uden held. Hun har først dags dato svaret mig, at hun ikke kan hjælpe mig og ikke gider at tage ansvar. Klagerne til myndighederne er dog blevet afvist, blandt andet fordi de omhandler en ikke autoriseret sundhedsperson. Tan City Dental Practice in the heart of Copenhagen, Østerport Station. We're looking forward to see you. Jeg har fundet en gammel hjemmeside. Det er en klinik, som tandlæge Alexander Johansson har ejet i København, der hedder Tan City. Og hvis man går ind på siden, så kan man se under personale her, der er der billeder af alle de ansatte, og der er et billede her, som unægteligt ligner Anna Vind. Hun har ikke tørklæde på det her billede, men det kunne godt være den samme person. Her er hun tilsyneladende klinikassistent. Var det hende her? Hun har så ikke tørklæde på. Hun har tørklæde på. Anna Vind, som er direktør i OneSmile, har altså tilsyneladende arbejdet for Alexander Johansson tilbage i 2020, hvor han havde klinikken Tan City på Østerport Station. Noget tyder altså på, at Smiley og OneSmiles ejere kender hinanden. OneSmile har ligesom Smiley flere afdelinger på centrale placeringer i de større byer. Når det ligger her midt i København på sådan en rimelig mundan adresse. Adressen i Aarhus er også forladt. Der er lukket. Der er meget lukket. OneSmile er også gået konkurs. Vi er på vej hen til den advokat, der i mellemtiden er blevet kurator for OneSmile. Har der overhovedet været en tandlæge bag den behandling, som direktøren Anna Vind tilsyneladende har udført på patienterne? Det er vores opfattelse på de forklaringer, vi har fra kunderne, og det vi kan se ind i, at denne her virksomhed er drevet groft uagtsomt. Og jeg er stødt på forhold, som jeg mener, politiet skal undersøge nærmere. Og hvad bygger du det på? Jeg kan ikke forstå det anderledes, end der har været udøvet tandlægevirksomhed, og derfor har man ikke haft den tandlæge tilknyttet dertil, som man skal. Vi får også oplyst, når vi taler med kunder, at Anna Vind har været den person, de har mødt. Og vi kan jo konstatere, at direktøren Anna Vind ikke er tandlæge. Ifølge den gamle hjemmeside er der meget, der tyder på, at hun er uddannet klinikassistent. Man kan ikke som klinikassistent alene åbne en tandlægeklinik, hvor man laver tandregulering, og så udføre det. For man har uddannelsesmæssigt ikke opnået de kompetencer. Det er ikke i basisuddannelsen, og i lovgivningen er det heller ikke lovligt. Hvis man foretager skinnebehandlinger eller bøjlebehandling her, og der ikke er en tandlæge bag det her, jamen så er det ulovligt. Det er en alvorlig overtrædelse. Det er de helt grundlæggende sundhedsretlige regler. Vi kan ikke finde hverken mail eller telefonnummer på Anna Vind, og klinikkerne er jo gået konkurs.
Så vi tager ud på den tidligere OneSmile-direktørs adresse. Har du en nøgle her til? Ja. Der var lige en vicevært i nærheden, det var da heldigt. Tak skal du have. Hej. Goddag. Goddag. Jeg hedder Jakob Paulund, jeg kommer fra Kontant på Danmarks Radio. Anna Vind. Ja. Kunne jeg snakke med hende? Det synes jeg lige er frækt nok. At snakke med hende? Nej, at stukke op sådan der, men det er et øjeblik. Ja. Nå, det lyder til, at hun er derinde, men... Ingen kommentar. Ingen kommentar. Hvis du gerne vil snyde systemet, det er jo sådan set lidt det her, man har gjort. Man har tænkt, det kan vi bare gøre. Altså jeg kan ikke forstå, at man som ejer, direktør, har tænkt, det kan vi bare gøre, uden at have sat sig ind i, at man faktisk skal være tandlæge for at kunne udføre det. Efter OneSmile er begået konkurs, skal Anna Vind møde i skifteretten. Her skal hun forklare, hvad der er foregået, og hvorfor kæden nu er konkurs. Hun fortæller, at hun ikke kender så meget til virksomheden. Hun kan ikke rigtig oplyse om noget. Jamen, hun er jo direktør. Hun er direktør, ja. Det kunne være, fordi der har været en anden reel ledelse af virksomheden, men som ikke har været den samme som den registrerede. Så er vi ude i noget, vi kunne kalde stråmandsvirksomhed. Så er det stråmandsvirksomhed, ja. Anna Vind har altså ifølge kurator været stråmand. Det viser sig, at den reelle ejer, efter kurators opfattelse, er en tidligere direktør og stifter af OneSmile, en kvinde ved navn Sohal Yousufi. Hvordan har de samarbejdet været med den direktør? Jamen, det har vel været ikke eksisterende. På alle vores telefoniske og skriftlige henvendelser har hun ikke reageret. Vi kan se, at Sohal Yousufi også har en forbindelse til Alexander Johansson. Hendes mand har nemlig været ansat i den svenske tandlæges klinik i København. Altså, så skulle det være her i det her boligbyggeri. Sohal Yousufi. Og spørgsmålet er, om det virkelig er her, hun bor. Men jeg må hen og banke på, ja. Der står faktisk Yousufi. Jo. Jeg hedder Jakob Paulund, jeg kommer fra Kontant på Danmarks Radio, et tv-program. Jeg leder efter en, der hedder Sohal Yousufi. Ja. Er det dig? Nej, det er min datter. Hun er på arbejde. Har du telefonnummer på hende? Sohal? Ja? Ja. Ja, tak. 1332. Tak skal du have. Nu har vi telefonnummer på hende, så lad os få ringet til hende. Vi ringer til Sohal Yousufi, som altså efter kurators opfattelse er den rigtige direktør for OneSmile. Hallo? Ja, goddag, Sohal Yousufi. Ja? Jeg hedder Jakob Paulund, jeg ringer fra Kontant på Danmarks Radio. Ja? Jeg ringer til dig, fordi du er tidligere direktør i OneSmile. Ja? Hvorfor er det Anna Vind, der behandler patienterne? Jeg har ikke nogen kommentarer, for jeg har ikke noget at gøre med hende. Hvad mener du, man ikke har noget at gøre med hende? I har haft virksomhed sammen? Ja, det har vi, men jeg har desværre ikke tid til at snakke med dig lige nu, jeg er på arbejde. Så det må du lige undersøge. Jeg hørte også, at du var forbi hjemme hos min lejlighed, mens jeg var på arbejde. Ja, men det er fordi, at vi vil jo gerne i kontakt med at få høre, hvad der foregik i OneSmile. Men jeg har slet ikke noget med det der at gøre nu. Det er helt lukket og slukket fra min side. Men det, der ligesom er problemstillingen her, det er jo, at der er sket behandling, og vedkommende, der har behandlet folk, er ikke tandlæge. Anna Vind er jo ikke tandlæge.
Det må du snakke med hende om. Ja, som sagt, jeg har ikke noget med det at gøre. Jakob, ha' det godt. Hej. Sohail Youssoufi afviser altså at have noget at gøre med OneSmile i dag, men har ifølge Kurator haft fuldmagt til selskabets bankkonto helt frem til konkursen. Jeg har lige slået Sohail Youssoufi op i autorisationsregistret. Her kan man se, at hun er faktisk blevet færdig som tandlæge i Sverige, og det er kort tid før, at OneSmile går konkurs. Men det er jo altså ikke hende, der har behandlet patienterne, og meget tyder altså også på, at hun ikke rigtig har haft lyst til at være direktør i virksomheden længere. Vi har fået nogle anmeldelser om bekymrende forhold, men vi har ikke nået at følge op på dem i den forstand, fordi at den her pågældende klinik gik konkurs. Kunne I finde på som myndighed at føre en sag mod en kvinde her, som så først bliver tandlæge, efter hun har drevet en butik i lang tid? Jeg kan ikke udtale mig om konkrete sager, men at sige, får vi viden om, eller får vi begrundet mistanke om, at der er foregået ulovlig faglig virksomhed, så vil vi politianmelde det. Clive og Emine har hver betalt 18.000 kroner i forsøget på at få rettet deres tænder. Så hvad er der sket med dine tænder? Jamen, du kan ikke se forskellen med, hvordan de startede. Ikke sluttet. Jeg kan ikke se forskellen. Så det, man kan sige, de er lige så skæve som de hele tiden har været. Ja. Jeg er tilbage til at starte igen. Kurator i OneSmile har indstillet både Anna Vind og Sohail Youssoufi til konkurskarantæne, ligesom han har givet politiet besked om, at der er forhold, der bør efterforskes. Mine tænder er knækket. Det ligner jo næsten, at jeg sådan har bidt en oliven over. Nu bider jeg sammen her. Og der kan man jo se, at der er mega meget luft. Jeg kan slet ikke bide sammen ved mine kindtænder, hvis det er så dårligt. Min fortand er løs. Det estimeres, at det koster 65.000 kroner for at få rettet op på den behandling, Smiley har givet mig. Så nærmer vi os, Nana. Ja. Det skal ligge herhen på hjørnet. Nana Torp har bestilt tid til konsultation med Smileys ene ejer, den svenske tandlæge Alexander Johansson, i en klinik i Malmø, hvor han er klinikchef. Har du set ham før? Nej, aldrig. Hvad vil du spørge ham om? Om han går med nogen dårlig samvittighed. Jeg er spændt. Efter knap 1,5 time kommer Nana tilbage. Det tog lidt tid. Ja, det tog ret lang tid. Hvad er der sket, Nana? Jeg kommer ind, og han spørger mig ligesom ind til, hvad jeg gerne ville fikse i dag. Og jeg siger så, at jeg havde været i gang med det, der hedder Smiley. Og han var sådan, ja, okay. Han lader ret meget som ingenting. Og sådan, ja, okay, det kan jeg godt se. Altså, han siger ikke engang, at han kender det eller noget. Og så lægger han mig ligesom ned i stolen. Jeg siger ligesom, at jeg faktisk godt ved, at han havde noget med Smiley at gøre. Og så ser han lidt forlegen ud og forklarer, at det var han også, og det er han ikke længere. Hele vejen igennem samtalen er han rigtig, rigtig god til at forklare, at det er overhovedet ikke hans skyld. Altså hans forklaring på, at det ligesom er gået galt, er, at der er blevet oprettet for mange klinikker for hurtigt. At der er blevet taget for mange patienter ind. Har han behandlet noget på dine tænder nu her? Ja, og så sagde han til mig, jeg vil gerne gøre det gratis på dig nu. Du skal betale 500 kroner for at få lavet sådan den der bøjle, man skal på, men resten det vil jeg gerne gøre gratis. Så hvad har han lavet? Han har simpelthen proppet plads på. Okay. Så man må konstatere, at det kræver, at man starter bilen og kører til Malmø, hvis man skal have hjælp fra Smiley? Åbenbart, ja.
Vi har fortsat flere ubesvarede spørgsmål. Hvorfor har patienter fået problemer med deres tænder, efter de har været hos Smiley? Hej. Goddag. Jeg hedder Jakob Kravlund. Jeg kommer fra Dansk TV. Okay. For det er forbrugermagasinet, der hedder Kontant på Danmarks Radio. Okay. Ja. Er det Alexander Johansson? Ja, det er jeg. Jeg kommer sammen med en fotograf, fordi vi har nogle spørgsmål omkring den tandlægekæde, der hedder Smiley. Mm-hmm. Vi har været i kontakt med en række kunder, som har oplevet nogle meget uheldige behandlinger i Smiley. Hvem har haft ansvaret for det tandlægefaglige? Den ser du på firmaen. Og hvem er det? Det er ikke mig. Det må du ikke kigge op selv. Ifølge klinikkens ledelse, så var det Alexander Johansson, der var ansvarlig tandlæge også i Danmark. Det er det, vi får oplyst på selve tilsynet. Jeg har ikke stået for det heller. Jeg investerer som alle andre, 5 andre investerere. Men hvad med de kunder, der er kommet i klemme i Smiley og fået ødelagt deres tænder? Ødelagt tænderne er vel ikke, det er ikke noget, jeg kan svare for. Jeg har ikke haft ansvar. Jeg investerer, passiv investerer. Men du har lige haft besøg af en kvinde, der har været inde, og du har repareret hendes tænder. Jeg vil hjælpe alle, som har brug for hjælp. Hvorfor vil du hjælpe en kvinde med noget, du samtidig siger, du ikke har ansvar for? Nej, det gør jeg for alle. Jeg hjælper dig, hvis du vil hjælpe med tænderne. Alexander Johansson afviser, at det er Smileys behandling, der er skyld i, at Nannas fortænder er knækkede. Du er ikke tilladelse at være herinde. Så du mener, er det Morten Norsted, vi skal tale med? Det må du kigge op i papiren. Du kender jo godt Morten Norsted. Det gør jeg. Ja. Taler du med ham i dag? Nej, jeg ikke. Jeg kan ikke se mere, hvem det er som. Okay. Okay. Jamen tak. Tak, selv tak. Der er ikke så mange svar, vi fik af Alexander Johansson. Han har ikke noget ansvar for, hvad der foregår i Danmark. Alexander Johansson vil altså ikke forholde sig til, hvorfor en række patienter er utilfredse med behandlingen i Smiley. Han afviser at have ansvaret for det tandlægefaglige, selvom det jo er det, Smiley fortæller myndighederne på tilsynet. Så pilen den peger på den danske direktør, Morten Norsted, nu. Vi kan se, at Morten Norsteds nuværende virksomhed har adresse på Østerport, hvor Smiley jo lå tidligere. I dag ligger der en ny tandklinik. Vi vil gerne spørge den tidligere direktør, hvad der er foregået i Smiley. Hvorfor oplever mange kunder, at behandlingen er gået galt? Goddag. Jeg hedder Jakob Kravlund, jeg kommer fra Kontant på Danmarks Radio. Jeg leder efter et firma, der hedder Smiley, som lå her. Det er ikke mere. Det er her ikke mere? Det er jo konkursbo, vi har købt. Okay. Direktøren i det firma hed Morten Norsted. Ja. Han har stadig adresse her. Har han adresse her? Ja. Nej, jeg har et samarbejde med ham. Hvad skal de sige, et samarbejde? Altså, vi er jo startet på en ny tandklinik. Okay. Så hvad, Morten Norsted har stadig noget med det her at gøre, eller? Jamen, i øjeblikket arbejder han for mig. Men han er ikke tandlæge, vel? Hvad? Nej. Nej. Men vi kan sætte os op og snakke, hvis man... Ja, er han her, eller hvad? Lige nu er han optaget. Okay, men han er i bygningen? Ja. Okay. Altså, jeg vil jo gerne snakke med ham, ja. Jamen, det skal jeg lige tale med ham om, ikke? Ja, men du siger, han er optaget lige nu? Ja, og det tror jeg, han er hele dagen af konsultationer, ikke? Nå, fordi han har konsultationer? Altså, jeg bruger ham jo i samme omgang bruger jeg ham til de her undersøgelser også, ikke? Så Morten Norsted lige nu, der laver han stadig forundersøgelser? Forundersøgelser, ja. Ja, lige der kan jeg se. Goddag, Morten. Hej. Jakob Kravlund fra Kontant på Danmarks Radio. Hej. Jeg kommer fordi, at vi laver et program omkring Smiley. Jeg vil sige, at I har forberedt jer, og jeg vil også gerne have mulighed for at forberede mig. Så jeg tænkte på, at vi kunne aftale måske en tid, vi kunne tale sammen. Ja. Ja. Kunne det blive i dag, tror du? Nej, desværre ikke. Jeg kommer fordi, at der er en række patienter, som har fået skævt bid, åben bid, knækket tænder, den slags ting. Som sagt, så vil jeg vil gerne snakke med jer. Jeg vil bare gerne have mulighed for at forberede mig.
Så jeg skal forstå det sådan, du vil faktisk gerne give et interview. Du skal bare have mulighed for at forberede dig. Jeg vil gerne have mulighed for lige at finde en aftale, hvor vi kan tale sammen. Og I må meget gerne lige sende spørgeretten til mig. Okay. Så jeg skal have en mailadresse for dig så? Ja. Ja. Tak for det. Ja. Til højre. Der. Ja, tak. Tak for det. Vi skal lave en aftale med Morten Nordsted. Han ser i hvert fald stadig patienter, kan vi konstatere. Må jeg lige prøve at sende dig et billede? Ja, det var ham, der lavede. Han lavede forundersøgelsen på mig. Det er altså Morten Nordsted, som jo ikke selv er tandlæge, som laver forundersøgelsen på Sara Larsen. Herefter starter hun en behandling, på trods af, at hun har paradentose. Jeg havde en specialiseret, og hun sagde også, at jeg skulle aldrig nogensinde have startet op. Aldrig. Hvor meget har du betalt for det her? 26.000. Så hvad har du fået for dine 26.000? Ingenting. Jeg har fået en løs fortand. Jeg føler også på mange måder, at jeg selv har givet mig selv skylden for det. Og også prøvet at fortælle mig selv, at det var en ærlig fejl. De eksempler, som bliver givet her, er heldigvis ikke kutymen i dansk tandpleje. De er en niche, som ikke repræsenterer tandlægestandens faglige niveau. Hvad skal man gøre som patient? Skal man begynde at spørge personen i kitlen, er du virkelig en tandlæge? Normal klinik, der gemmer man jo ikke sig. Man vil gerne sige, hvad man er. Hvis en klinik ikke er så åben, så skal man måske tænke sig lidt om også i den sammenhæng. Hvis man gerne vil have rettet tænder, så skal man helst snakke med sin egen tandlæge først, som jo kender din historik og kan vejlede dig i, hvordan der vil ledes, og så kan tandlægen måske selv hjælpe dig med at få rettet tænder eller henvise til en kollega. Morten Nordsted ville jo gerne snakke med os, men på trods af, at vi har givet ham mulighed for at forberede sig, så ønsker han nu ikke længere at stille op til et tv-interview. Morten Nordsted, han skriver, at han er meget ked af de gener, som konkursen den har medført. Og så skriver han også, at der har været en tandlæge ind over samtlige patienters behandlingsplan, og der ikke har været en eneste klage til Styrelsen for Patientklager før konkursen. Morten Nordsted forklarer, at Smiley gik konkurs på grund af et uventet momskrav, som opstod på grund af en revisorfejl.